Nej. Kom nu. Så giver hun. Yes. Hold mig. Jeg tror ikke plads med. Jo, du skal bare rykke lidt tilbage. Den er Mikkel. Du kan ikke have den der, mand. Hvis der sker noget. Har du holdt lige der sejlen derovre? Nå. Det skal lige ordentligt fat her. Ja, det er godt med. Tag ham i røven. Hvad så nu? Hvad så? Okay, jeg er klar. Mikkel, husk lige. Pas lige på Jeg det. falder. Nej. Mikkel Har du ham, Mikkel? Ellers så hold kom på her. Sådan der. Ikke nu. Sådan, er I klar? Ja. Hold ham. Hold ham her. Godt, kan ikke se. Nej, gå ind. Sådan. Er I klar? Ja. Jeg kan ikke mere. Nej! Jeg må se, hvor lang tid det tager. Jeg kan ikke mere. Jeg vil ikke grine.